I love you, Morten. Yeah. Se ond ud, Morten. Rune, han kan komme nu. Rune, hvad skal vi? Rune, hvad skal vi? Destruction. Rune, hvad skal vi? Hvad skal vi? Tilbage på 1980 og det album, som hedder første gang jeg hørte overhovedet komme i hjernen på Juni, det var igen til det jonglerste dag, vi skulle have fundet, så jeg var 4 tosser og rådet kollektiv og smadret rundt, og så lige skulle vi være fest, og så var en break, det var så vi lige fundet nyt, og så blev det sådan lidt det der. Det var det havde et meget, det havde et meget, som er de vinder fra USA og på tusind landekender, og så siger man til de her bevarsspil hele tiden. Men jeg hørte det der, som jeg var og det der var lidt kort fortalt, det var meget sjovt. Det var en virkelig en avantgarde band. Det var en elektronisk avantgarde band, og vi skulle ud og så lavede det også en og de to andre, de løser det problem med her fortælling til lige sådan noget med romantik, som man startede i som var Joanne Train, så der var meget meget det var jo, vi sidder og lytter musik, det var med til at skabe et liv. Vi gør det særligt langt. Altså, de rammer ikke på sms'en med spørgsmål, men så også en gang kommet frem til min mail. Jeg ved, det er Benjamin, ja, han har fundet frem til min mail, det kan jo bare tage i år, så jeg vil i hvert fald så vil jeg ikke.